14-årig internetsensation Valdemar Grausen, som gik ind under navnet V. Severin 02, begik selvmord her i sidste uge, efter at have været internetmobbet over en længere periode på en Facebook-gruppe. Vi har fået kontakt til hans far, tidligere klassekammerater og eksperter. Ja, altså, vi vidste jo ikke, at situationen så slemt ud med Valdemar, og at altså, hele det her med internetmobbing, og altså, det har bare været så rart, hvis vi havde fundet ud af det på en eller anden måde, fået det at vide, eller sådan noget, så vi kunne have forebygget det, eller på en eller anden måde sørge for, at det ikke var sket, fordi altså, han var en god dreng, og vi savner ham selvfølgelig rigtig meget. Jeg reagerede i dag, fik at vide, at Valdemar havde begået selvmord. Altså, jeg var meget chokeret. Jeg havde slet ikke regnet med, at det ville gå så vidt. Det var underligt. Meget underligt. Driller bare lidt. Bare lidt kærlighed. Har I set Valdemars videoer på YouTube? Ja. Fucking jeg. Det var gode videoer. Har det været tydeligt at se på Valdemar, at han har haft det dårligt? Det er lidt svært at gennemskue på autister. Jo, han er rimelig underlig. Gør det forkert. Er det ikke? Nej, okay. Har det været tydeligt at se på Valdemar, at han har været meget påvirket af det her? Altså, det er lidt svært at se på ham, ikke? Han er en lidt underlig dreng. Sådan der, autist og sådan noget. De er sådan lidt underlige. Og lige her til sidst, hvad har I gjort for at bearbejde den her kæmpe sorg over jeres klassekammerater? Spille lidt PlayStation. Drak noget øl. Ja, alkohol. Men I er kun 14. Ja, men sådan er det. Så var nogle forkølelser. Jeg er gået om. Rigtig mange skadelige konsekvenser, især for børn i sådan en ung alder, som Valdemar har haft. Ved den her 14-årsalderen, der har man rigtig meget påvirkning af sine sociale omgivelser, så det er klart, at konsekvenserne har været så voldsomme for Valdemar. Det er en meget, meget trist situation, og vi håber på, at den her meget, meget forfærdelige nyhed vil komme til at påvirke andre forældre, så de virkelig kan være opmærksomme på det her. Mit råd til de her forældre vil være at holde styr på deres børns Facebook-profiler og andre sociale medier. Vi skal selvfølgelig ikke overvåge dem 24/7, men det er rigtig vigtigt, fordi der sker rigtig mange ting inde på Facebook, som I slet ikke kender til. Så mit råd vil være, at I selvfølgelig skal passe på jeres børn, og I skal tjekke på, hvad de laver på de sociale medier. Valdemar Grausen, a.k.a. V. Severin 02, bliver bisat her den 6. april kl. 12 på Assistens Kærgård.